til Vandjournalen. Vi skulle jo smage på nogle øl, så vi starter med Tito, som er en mørk specialbryg fra de fem gårde. Så godt. Og det er en dansk bryg, så lad os prøve. Lækker. Den er mørk. Og her ved min side, der har jeg Jakob, en rigtig god kollega og en super ven. Har vi jer. Vi smager på det og ser, hvor det tager os. Skål. Skål. Det er jo sjovt med mørk øl. Der findes jo to slags øldrikkende mennesker i Danmark, og det er jo primært enten som til lysøl eller som til mørk øl. Og det, der er vigtigt med mørk øl, det er, at den ikke er køleskabskold, når man drikker den. Så den har en god temperatur, ja. Og en god, og en god eftersmag. Jeg synes heller ikke, den er. Dufter godt. Ja. Det gør den faktisk. Jeg synes, den har heller ikke den her bitterhed, som nogen mørke øl kan have. Nej, jeg tror, man betegner den som en god hverdagsøl til en god mad. Selvom det er mandøsnalen, så kan kvinder også drikke. Ja. Fordi den skummer ikke så meget og er stadig blød i smagen, men er rigtig, rigtig god øl. Ja. Den vil være god til en burger. Mm. En god burger. Ja. Bagefter så skal vi prøve en anden fra samme bryghus. Ja. Hvad kender du til de fem gårde? Nej, jeg kender faktisk ikke. Jeg kender ikke de fem gårde, men som du siger, så er det et dansk bryghus. Mm. Hvor har de til huse henne? Ja. Men tit så er det jo også med specielt øl. Det er godt at komme ud på de små bryggerier, lokale bryggerier og få øl derfra, i stedet for at tage nogle af de store anerkendte, for de laver altså rigtig, rigtig, rigtig god øl, de små steder også. Ja, det er noget fra det er familien Friis. Fra Frijsenborg. Udtaler jeg det rigtigt? Frijsenborg, ja, det smager. Ja, Frijsenborg. Det er en rigtig god øl. Det smager dejligt. Ja. Skål igen. Ja, skål. Så rigtig lækkert i sådan en drink job her. Dejligt. Vi prøver at hente den næste. Ja, det synes jeg. Nå. Nej, men nu skal vi til at smage fra samme bryghus. Didrik. Eller Didrik. Eller Didrik. Det er nok mere det, der tror jeg, den hedder. Didrik. Det er også en fra de fem gårde. Også en luksusbryg. Så skal vi se, hvad vi har at gøre med her. Den er mere gylden. Tak. Når man dufter til den dufter meget af den dufter meget humle. Ja. Jeg tror også, den har en højere alkoholprocent end den anden. Måske op i en 7-8 stykker der. Ved du hvad? Det er også en 7,5. Mm. Det er flot klaret. Hvorimod den anden, den havde en 5%. 5%, ja. Jamen, skål. Skål. Den har lidt mere den her bitterhed, som jeg snakker om. Ja, den er mere bitter i det. Ja. Meget mere smag af humle. Ja. Har en duft af honning? Ja, honning og malt og humle. Altså, dufter godt. Mm. Det er også en rigtig burgerøl. Ja, burgerøl hen over i noget kød. Med så høj alkoholprocent, det var godt at bruge også i eventuelt madløb. Ja. God info. Til madlavning også. Ja, det smager godt. Ja, jeg vil nu personligt synes jeg godt nok. Tito, det er mere mig. Ja, det er også mere mig.
Det er, men ikke dårlig øl. Jeg tror så, at den her, det er ikke en øl som kvinder. Nej, det er ikke, altså det er en, altså det er en mandøl. Ja. Hvor du sidder med, med drengene netop og bruger smagelige forskellige øl. Ja. Så vil den være rigtig god. Det er godt nok en øl, som kunne slå igennem ret hurtigt. Ja, men det er jo også med, med så høj alkoholprocent, der sidder man jo, altså det er jo sådan en øl, man nyder. Ja. Smager på den og nyder den, og så tager man noget andet bagefter. Ja. Fordi den er så kraftig og har så høj alkoholprocent. Men som en, en enkelt øl, så er den god. Præcis. Ja. Det bliver spændende. Bagefter skal vi til at drikke en helt anden øl. Okay. Fra en helt anden bryghus. Mm. Lad os præsentere den næste for jer.